Det er lettere end nogensinde at administrere NordVPN-appen. Ved at bruge det brugervenlige app-interface kan du finde, hvad du skal bruge, hurtigt og uden besvær. Alle vores servere kan findes i serverfanen, hvilket er appens hovedoversigt. Til venstre kan du se serverne grupperet efter specialitet eller efter land. Når du klikker på en af servergrupperne, bliver du automatisk forbundet til den bedst tilgængelige server fra den pågældende gruppe. Du kan også nå en specifik server. For at gøre dette skal du klikke på ikonet med de tre prikker ved siden af gruppenavnet, finde din server i den viste menu og klikke Connect. Du kan se kortet ved siden af den grupperede servermenu hvilket giver dig mulighed for at oprette forbindelse til den bedste server i et specifikt land. Klik på det lands stift på kortet for at gøre det. I bunden af kortet er der en Quick Connect-knap, som automatisk forbinder dig til den server, der tilbyder den bedst mulige ydeevne. Endelig kan du bruge søgefunktionen ved at klikke på forstørrelsesklasset i det øverste højre hjørne. Her kan du søge efter lande, grupper eller specifikke servere.